Here is Yuna Kim. Og nu er det altså verdensmesteren hos damerne. Det er det hele taget guldmedalje. Vinderne, vi bevæger os ind og skal se nu, eller hen til, det er Yuna Kim fra Korea. Hun skal først løbe til gold af Linda Ida. Og det spring, vi lavede her, var det eneste element, hun kiksede i hendes friprogram. Ellers så var det fejlfrit. Ja, Annette, selv det bedste kan fejle. En lille Missy Axel, er det den, du tænker på? Men ellers et flot program, synes jeg. Ja, stående klapsalver får hun også for publikum. Man må sige, hun var i hvert fald en af de bedste kvindelige. Der var jo ikke så mange, kan man sige, der løb særlig godt her ved VM, hvis man skal sige det helt ærligt. Nej, det er rigtigt. Altså, hun var helt klart den bedste. Der var slet ikke nogen... Altså, Johnny Rochette var absolut også meget, meget, meget god. Og japanerne også. Men lige præcis Yuna Kim og Johnny Rochette har noget specielt rent kunstnerisk, som er svært for mange af de andre at hamle op med endnu, men det kan komme. Men hvad generelt? Vi har fået et spørgsmål fra Erik, en af seerne, om hvad vi egentlig synes om kvaliteten generelt af konkurrencen her. Jeg tror altså, at Yuna Kim kommer ud igen. Vi skal nok tage den op. Yeah. Lige så snart vi får tid. Der er jo ikke så lang tid imellem, men løberne går på isen, så vi skal jo besvare spørgsmålene ret hurtigt. Jeg tror faktisk, at Yuna Kim er kommet tilbage til lige et lille ekstra nummer. Og ifølge planen, så skal hun løbe en del af sit kortprogram til Dance Macabre. Her er hun altså.
Ja, det her det var i hvert fald kvalitet, må man sige, den her trinsekvens. Og pirouetten ikke mindst. Virkelig, virkelig kvalitet. Godt grundløb, godt udtryk. Rigtig flotte arme, strakte ben. Og godt glide hen over isen. Masser af fart. Det er god kvalitet, det her. En værdig verdensmester. Det er der i hvert fald ikke nogen tvivl om, at hun er. Og hun er jo altså heller ikke mere end 18 år. Så stadigvæk en masse år foran sig, hvis hun vil. Og kan holde til det vel og mærket. Ja.